Jeg skal bevise formlen for en fordoblingskonstant, som skrives sådan her. Den kan også skrives sådan her. Så altså fordoblingskonstanten er den forskel, der er mellem x1 og x2. Så det stykke, der er fra x1 op til x2. For at bevise det, så skal vi bruge nogle ligninger. Hvis vi har en formel for x1, så kunne den se sådan her ud. Og for x2, sådan. Og nu kan vi faktisk sætte dem sammen og lave en ligning, som vi skal løse. Så vi skriver 2 gange fx 1 lige med fx 2. Altså 2 gange fx 1, fordi man skulle bruge 2, fordi det var vejen fra x1 op til x2. Så derfor gange 2, fordi det er en fordobling. Og det giver fx2. Så kan vi se her, at i stedet for at skrive fx1, så kan du skrive b gange a opløftet i 1 eller i x. Så det kan vi skrive her. 2 gange b gange a opløftet i x. Og det samme kan vi gøre på den anden side, hvor vi kan skrive b gange a gange opløftet i x. Så langt, så godt. Nu er det til, at vi kan begynde at fjerne nogle ting. I starten, der kan vi starte med at dividere med b. På den måde får vi fjernet b'erne, fordi at de går ud med hinanden på hver side. Og så det, der står tilbage, det vil være 2 gange a opløftet i x lige med a opløftet i x. Nu skal vi have fjernet den her over, for vi vil godt have 2 til at stå alene. Så det vi kan gøre er, vi kan sige 2 gange a i x lige med a i x. Så dividerer vi med a i x på hver side, a i x1 selvfølgelig. Og så går de ud med hinanden her. Og her, der går de ikke ud med hinanden, så der kommer til at stå 2 lige med ax 2 divideret med ax 1. Og nu kan vi så bruge en potensregel, eller jeg kan have sagt en opløftet tal, men det er potenser, som som siger, at når vi dividerer 2 potenser med hinanden, så må vi trække potenserne fra hinanden i stedet for. Så vi skriver 2 lige med a opløftet i x anden minus x første. Og hvis vi går hele vejen herop igen, så kan vi se, at t2 det er lige med x i anden minus x i første.
Og det er præcis det samme, som står her. x2 minus x første. Så vi kan skrive det om til 2 lig med a i opløftet i t2. Altså opløftet i fordoblingskonstant. Nu vil vi godt have fordoblingskonstanten til at stå alene. Og det gør vi ved at tage logaritmen af den. Så vi siger, vi har stående lige nu, har vi stående 2, og 2 lig med selvfølgelig a opløftet i t2. Så tager vi logaritmen af de ting på siden af lighedstegnet. Logaritmen til a opløftet i t2. Og så er der så en logaritmeregel, der siger, at hvis der er noget, der er opløftet, eller at der er en potens inde i logaritmeparentesen, så må du flytte den op foran derop. Og så må du gange med den. Så der står logaritmen til 2 er lig med t2 gange logaritmen til a. Okay. Og nu vil vi godt have t2 til at stå alene. Så derfor så kan vi dividere med logaritmen til a for at få den fjernet. Så det gør vi her. Logaritmen divideret med logaritmen til a og divideret med logaritmen til a. Yes. Så går de ud med hinanden. Herover ikke mere. Og så herover står der logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a lig med t2. Så der står logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a er lig med t2. Så det vi har gjort her, det er, at vi har bevist fordoblingsformlen ved at tage de to ligninger her og sætte dem sammen. Fordi at fordoblingskonstanten kan også skrives som forskellen mellem x2 og x1 eller delta x. Altså forskellen, der sker i x. Og det regner du ud på din lommeregner ved at skrive logaritmen til 2 divideret med logaritmen til din a. Og på den måde er den bevist.